Programmet er lavet i samarbejde med GF-fonden. Tilkørsel til motorvej. Der er vi inde i de to principper, der hedder sammenflætning eller, hvis den er for kort, en ubetinget vigepligt. Den fejl, folk ofte laver, når de kører på motorvej, jamen det er, at de er usikre på, hvad hastigheden er på motorvejen, og så sidder de og kigger for meget bagud. På vej ned på motorvejen, der gælder det egentlig om at kigge langt frem, kigge i sit sidespejl. Det behøver man jo nødvendigvis ikke flytte hovedet for, der kan man bare køre øjnene ud i sidespejlet, og så ellers konstatere, om der er noget bagfra, vurdere, hvor stærkt de kører, og så komme op i den hastighed, der køres med på motorvejen. Ofte så kan man opleve ved en tilkørsel til en motorvej, at der ligger langsomgående køretøjer til venstre i den første vognbane, altså den vognbane, man skal ind i. Ved en sammenflætning, jamen, der har vi jo pligt til at komme ind med den hastighed, der køres med på motorvejen. Hvis vi kan i vores hastighedsvurdering og i vores afstandsbedømmelse vurdere, at vi kan komme foran lastbilen, inden vi kommer ind på motorvejen, så må vi gerne overhale lastbilen indenom, fordi det er ikke en overhaling, det er egentlig en tilkørsel til motorvejen. Hvis man kommer ind, og man kommer lige ud foran lastbilen, så er det jo lovligt, det må man ikke, fordi så udsætter man egentlig lastbilen for en unødvendig fare. Når man forlader en motorvej, så gælder det jo i realiteten om at holde sig godt orienteret. Vi får en masse skilte, vi får jo altid skilte der, eller tavler, der siger 1000 meter fra, 500 meter fra. Jamen jeg begynder allerede nu at orientere mig bagud og se, at der ikke er noget, der kan genere mig, når jeg kører op. Og så blinker jeg for at anvise, at nu kører jeg af motorvejen. Jeg tager ikke farten af bilen endnu. Det gør jeg faktisk først, når jeg kommer ind i min afkørsel, så begynder jeg at tage farten af. Jeg tror, alle har oplevet ned på motorvejen, at der er en kø, og så kommer man frem, og så tænker man, der må være sket et stort uheld der. Men ofte så er det, fordi folk de begynder at bremse ned på motorvejen, i stedet for at vente til de kommer ind i afkørselen, og først der tager farten af. Når man tager hastigheden ned på afkørslen, så skal man selvfølgelig huske at tilpasse sin hastighed til afkørslens længde, også til den kurve, den radius, som afkørslen har. Programmet er lavet i samarbejde med GF-fonden.